Fie Lausen. Oh. Hun har lavet en bog, der hedder Min Ærlighed. Og jeg så sådan lige kigget, hvad hedder de her kapitler? Og det hedder Min Ærlighed, Min Barndom, Min Blog, Min Kærlighed, Min Fremtidsdrømme, Mit Liv på de Sociale Medier, Mit LA-eventyr. Men så er det også Min Store Hemmelighed. Og den vil vi gerne vide. Jeg troede nemlig, vi havde fået den store hemmelighed til Reality Awarden, hvor hendes store hemmelighed på scenen der var, at hun havde en pigekæreste. Men altså, så slår jeg op. Min store hemmelighed, vil I høre? Ja, tak. Mm-hmm. Læser lige lidt op. Jeg har tænkt meget over, hvordan jeg skulle fortælle jer dette, for det er en af mine største hemmeligheder. Hemmeligheden er, at jeg har manglet en tand og måtte gå med smileprotese et par år, og nu har jeg fået opereret en tand op i mit tandkød, der sidder lige så godt fast som en normal tand. Nej. Undskyld. Altså, det, det er hendes hemmelighed. Det, er det hendes... kunne lige så godt have været at se og høre. Altså. Er det ikke vildt? Ikke, Niels? Nej, det kunne det fandme ikke. Jeg har helt grundlæggende problemer med, at 17-årige, eller hvor gammel er hun, 22-årige, skriver biografier. Hold da kæft, mand. Så skriver hun nu, kære dagbog, jeg er kommet igennem mit andet år med en af mine største hemmeligheder. Er det det skriver hun til sig selv i dagbogen. Nej. Selvom mit navn vokser i pressen, har jeg formået at holde det hemmeligt, at jeg har en smileprotese. Tandlægen fortæller mig, at... Tandlægen fortæller mig, at det ikke er noget at være flov over, men han har ikke gået en dag i mine sko. Heldigvis for ham. Hver dag skjuler jeg det og har angst for, at folk bemærker det. Eller at pressen vil skrive om det, og at folk vil mobbe mig. Nå. Kære pigebarn. Ja, nu er jeg kunne jo være hendes. Jeg kunne jo være hendes far, ikke? Jo. Hvis den stifttand er noget, som rider hende som en mare, som er et livstraume for hende, så kan jeg godt afsløre, at så får hun være. Et hårdt liv. Ja, det bliver kun for værre. Det bliver kun værre. Radio 24/7. Den originale taleradio.